til dagens program. I dag der er det den 15. august 2014, og i dag er det præcis 67 år siden, at Indien blev uafhængig. Og 100% løsrevet fra Storbritannien. Derfor der kommer programmet i dag til at handle om Indiens uafhængighed, som tager særlig position i afkoloniseringshistorie. Ja, og Indien det var ligesom Europas største koloni med omkring 400 millioner indbyggere. Og det kom til at indlede afviklingen af det britiske imperium. Indien var dengang et opdelt land etnisk og religiøst. Faktisk tales der omkring 100 forskellige sprog, og de to mest talte sprog var hindi, som hovedsageligt blev talt af hinduer, og urdu, som tales af muslimer. Nu tror jeg lige, at jeg vil gå over og kigge, hvad der sker over i køkkenet. Godmorgen, Louisa. Godmorgen. Og hvad har du tænkt dig at lave til os i dag? Jamen i dag skal vi smage på en af Indiens specialiteter, og vi skal nemlig lave chicken tikka masala. Som er en meget stærk ret, så derfor skal vi bruge noget chili og noget tomat og så selvfølgelig noget kylling og noget ingefær. Godt. Ja, og Det lyder rigtig godt. Ja. Så vil vi vende tilbage til dig senere. Og nu skal vi lige se nogle nyheder. Jeg korresponderer her fra Indien, hvor uafhængighedsdagen bliver fejret med viftende flag, sang og dans. Uafhængigheden fejrer stort set overalt i Indien. Størstedelen af Indien blev inden uafhængigheden direkte styret af briterne. Men faktisk var der også fyrstendømmer, der havde tilladelse til en vis uafhængighed blot under briternes opsyn. Selvom de ledende poster var forbeholdt briterne, så prøvede dronning Victoria allerede tilbage i 1858 at lade kvalificerede indere få fuld adgang til embederne. At dette ikke blev til virkelighed medførte, at der dannedes en indisk elite, hovedsageligt præget af hinduer, som fulgte mange britiske normer og traditioner. Vi skal videre til interviewet med Amar Isma og Asala Isra, så bliv på kanalen. Så vender vi tilbage med nyheder igen kl. 11. Tak til Nyhedsverden, og nu skal vi videre til interviewet med Amar Isma, som er hindu, og Asala Isra, som er muslim. Og i 1885 der dannede den indiske overklasse en organisation kaldet den Indiske Nationalkongres. Og det udviklede sig så senere til Kongrespartiet, og her var det, at hinduerne var dominerende. Og dine bedsteforældre var medlem af Kongrespartiet, ikke sandt, Amar? Ja, det er korrekt. Og som modsvar kom der i 1906 en organisation for den muslimske overklasse, som blev kaldt den muslimske liga. Og den var din bedstefar medlem af, ikke Asala? Jo, det passer. Amar, vil du ikke fortælle om Kongrespartiet og dine bedsteforældres del i denne? Jo, jamen det var faktisk sådan, at Gandhi, som var Kongrespartiets åndelige leder, krævede selvstændighed for indierne. Han var meget atypisk de andre ledere i partiet. Han gik ikke i traditionel jakkesæt og så videre, som alle de andre fancy ledere, men han gik i traditionel indisk outfit, ligesom mig. Og han ville gøre Indien kærlig for briterne. Og det lykkedes. I 1935 blev der indført en forfatning, som gav indierne en større indflydelse på landet, og gik i retning af, at Indien kunne blive en forbudsstat. Men det er jo ikke på dette tidspunkt, at Indien bliver erklæret for selvstændig, er det? Nej. Under 2. verdenskrig begik briterne den fejl at erklære Indien i krig med Japan, uden der samtykke fra Kongrespartiet. Og det fik Kongrespartiet til at afbryde samarbejdet med briterne og slutte sig endda til japanerne. Og briterne prøvede så at råde bod på dette i 1942 ved at love indierne fuld selvstændighed, efter krigen var afsluttet. Opstod der konflikter efter den lovede uafhængighed af Asala? Ja, det gjorde der. Fordi af hvordan landet nu skulle udformes, var der uenigheder om. Årsagen til det var jo, at Kongrespartiet de ønskede at bevare Indien som den samlede forbundsstat. Og de opfattede sig selv som de ene repræsentanter for Indiens befolkning. Og netop dette fik også muslimer til at frygte undertrykkelse. Amar, hvordan opfattede din familie muslimernes reaktion? Jamen, vi opfattede det jo uansvarligt, fordi de rigtig krævede en deling af Indien og dermed deres egen stat. For så skulle de andre jo også kræve deres egen stat, få deres egen stat, og det ville jo føre til en deling af Indien og en opløsning af Indien til sidste ende. Men hvordan blev konflikten så løst, Asala? Ja, men briterne de forsøgte at tvinge en løsning igennem, da forhandlingerne mellem Kongrespartiet og den muslimske liga førte fast. Men den lovede uafhængighed genoptog briterne i 1947 og fastsatte dagen i august 1948. Hjalp det så? Det hjalp til gengæld overhovedet ikke.
Og situationen blev meget værre, og derfor pressede britterne også til at acceptere en deling af Indien. Hvordan blev denne deling af Sala? Jamen, de nordvestlige provinser og den østlige del af Bengalen blev til den nye stat Pakistan, som betyder et land med den rene stat. Og Sri Lanka blev også dannet ud af det overvejende buddhistiske Ceylon. Dette endte i en endelig uafhængighed i dag, den 5. august, blot i 1947, hvor der egentlig herskede kaos, og hinduer og muslimer de flygtede og forjagede hinanden. Tak fordi I kom. Vel, tak. Det var så lidt. Så er vi tilbage i køkkenet. Og hvordan går det så hos dig, Louise? Jamen, det går fint. Jeg er så småt ved at være færdig. Vi mangler lige det sidste. Vi skal lige noget salt i. Og apropos salt, så er det jo faktisk meget sjovt. Det var faktisk Gandhi, som i 1930 førte en saltmarch, hvor flere inder de ville ned til havet for at lave deres eget salt. Ja. Som en protest mod den saltskat, som britterne havde lagt over landet. Er det rigtigt? Ja. Sikke en sjov historie. Og en rigtig, rigtig god afslutning på, på dagens program her. Lige til allersidst, så vil vi gerne lige have lov til at vise en ny Bollywood-film, som lige er kommet ud. Så nyd den, og så ses vi igen i morgen tidlig.